Altså det, jeg har fået ud af det indtil videre, det er jo, at vi har fået standardiseret alle vores processer, og jeg har fået sat ansvarlige på, som så har opgaven med at gennemgå dem og sikre, at de er opdateret. Det næste skridt, jeg godt kunne tænke mig at arbejde med, det er, at de her faste aktiviteter, vi har, det kunne være sådan noget som leverandøraftaler, hvornår de skal gennemgås, det kan være stamdata, der skal opdateres på faste frekvenser, at jeg får sat det ind, og så kan jeg se, hvornår opgaven er udført, og der er kvitteret for, at den er udført. Og så kan jeg få det overordnede overblik over, hvad er status på de her forskellige aktiviteter, vi har i afdelingen. Jeg mener jo, at når du får standardiseret nogle af de her ting, så sikrer du også, at hele dit basis for dit arbejde er på plads. Og det vil sige, vi vil også kunne se, hvis vi er bagud med noget, og så vi eventuelt vælger at prioritere at få sat de aktiviteter i gang. Især sådan noget som stamdata, der synes jeg har også gjort det før i tiden, bare med helt enkelt Excel-ark, eller hvad nu, lavet årshjul, eller hvad nu. Og hvis man kunne få det til at fungere i GLU, og det kan man jo med de her aktiviteter, jamen så tror jeg, at vi får en rigtig god mulighed for at sikre, at vi er på mål. Det her er en fordel, fordi det er standardiseret, alle kan se, og det er den samme metode, og det er det samme sted, du skal lede. Så det synes jeg jo i sig selv er en styrke. Det er brugervenligt, det er nemt, man kan søge i det. Du kan også finde frem i forhold til, hvad det er for en funktion, du skal lede ind i. Så det synes jeg også er en styrke.